Så er der gået en uge igen. Jeg tror ikke, I kan se mig. Jeg skal nok tænde noget lys. Jeg ligger og ser film på en serie på Netflix. Denne her, jeg kan ikke udtale det, Ratchet. Det er efternavnet på en kvinde, der er sygeplejerske. Som handler vel en tosset seriemorder, som åbenbart hun er ven med hans bror eller søn. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Der er mange forskellige, men der er gået en uge igen. Det er søndag. Søndag aften kun 7:15, men jeg stopper, jeg er syg, så jeg stopper bare nu. Med, jeg laver bare den her nu her. Min tak for den uge her. Lad os bruge Per Sinding for her. Yes, men jeg er blevet rigtig forkølet. Det går så lidt bedre, men jeg er stadig lys og... stadig lys og min næse løber, så... Men det vil nok gøre det næste par dage, så jeg bliver nødt til at blive hjemme. Og det næste par dage bliver nødt til at blive hjemme. På grund af, vi har det der coronavirus. Så når man har symptomer på coronavirus, så må man, kan man blive selvisoleret. Så jeg kan ikke bare sådan lige tage afsted til lille morgen. Det må jeg prøve at gøre på fredag eller sådan noget. Min YouTube-penge kommer på fredag. Måske. Der er ikke noget cola, jeg har saft med, men jeg fik lavet varm mad. Det er rigtig godt. Jeg lavede det rigtig tidligt, så jeg ikke skulle stå og gøre det kl. 7-8 om aftenen her. Så nu kan jeg bare tage mig et glas saftevand og hoppe selv. Så jeg ved ikke, om jeg har haft en god uge, men jeg har ikke haft en dårlig uge. Det er bare en uge, der er gået, og jeg fik lavet en masse videoer, der gjorde. Men jeg er jo rigtig træt af det her nu, og det har jeg jo været mange år. Hvordan mit liv var blevet, men det må vi få lavet om på. Først må vi skaffe nogle flere penge. Må have nogle flere penge til rådighed, men det kan jeg rigtig gøre, for jeg har altså kun min førtidspension. Så jeg kan ikke, og så har jeg mit YouTube-penge selvfølgelig. Selvfølgelig, hvis jeg kunne få dobbelt så mange visninger, så vil jeg have dobbelt så mange YouTube-penge. Men jeg tror ikke, man får på det video, jeg laver. Jeg tror ikke, det er sådan her, man får rigtig mange visninger på YouTube. Så skal man da i hvert fald være en stor YouTube-stjerne i forvejen. Men jeg begynder at lave to engelske videoer hver uge. Fredag og mandag. Jeg laver ikke en morgenmandag, der hedder Have a Good Monday and Weekends. Fredag vil jeg lave en video, engelsk video, der bare hedder Have a Good Friday and Weekends. Have a Good Monday and a New Week. Et eller andet der, bare så der kommer to engelske videoer om ugen. Jeg vil rigtig gerne ud at rejse på et tidspunkt. Og lave noget rejsevideo. Men det kan jeg så ikke, før jeg får nogle flere penge. Nu klokken 7:08. Jeg vil bare hoppe i seng igen, yes. Kan I komme godt igennem natten også? Sov godt, yes. Godnat.